Vi skal lave en Cuba Libre, også kendt som rom og cola. Vi skal bruge et glas. Vi laver den direkte i glasset. Så skal vi bruge godt med is. Et målebær, som også godt kunne være et snapseglas. Så skal vi selvfølgelig bruge lime og rom og cola. Vi bruger en lokal cola fra Horsens. Og en lokal rom fra den Dominikanske Republik. Rom nummer 1. En dejlig highest rom. Lad os komme i gang. Vi starter med at fylde glasset godt med is. Og så tager vi en limebåd og presser direkte i glasset. Så skal vi prøve. Vi skal lige starte med rommen. Der tager vi 4 cl ind. Vi kan simpelthen også tage 6, men i dag tager vi kun 4. Så skal vi have vores cola. Den bruger jeg barskeen, og der bruger vi spiralerne her til at hælde ned af, så alle boblerne kommer helt ned i bunden af glasset. Ups, og lidt ved siden af. Så giver vi lige et lille rør. Og så skal vi have et sugerør. Det er vigtigt, så man kan få rommen op igen. Og en lille lime. Værsgo.